Vi byder velkommen til FoxEase G-Max-systemet. Intelligent energilæring til industri og erhverv. Integreret design. Plug and play. Modulær og fleksibel udvidelsesmuligheder. Nem parallelforbindelse mellem flere enheder, helt op til 10 styk. Isoleret design med væskebåren varme- og kølesystem. Det sikrer optimal driftssikkerhed. Indbygget DCR-estimering og diagnosefunktion monitorerer batteriets helbred i realtid. Indbygget intelligent brandbeskyttelse. Designet med fokus på høj driftssikkerhed. Off-grid mode. Mulighed for batteridrift ved strømnedbrud. Selvudviklet cloud-platform, der giver monitorering i realtid. Mulighed for peak shaving, så du sparer mest muligt med din investering i et FoxEase G-Max. Se hele udvalget i dag inde på mitma.dk.